Nu kan du få morgenmad hos McDonalds. To go or to stay. To tidlige møder. Og to sene nætter. Til dig, der starter tidligt. Og til dig, der starter langsomt. To walk and to talk. To dig, der vil prøve noget nyt. To rise og to shine. Og to alt derimellem. For uanset hvilken morgen du har, har vi noget til dig.